Hej, jeg hedder Michaela Kissi og har lavet et lille Yolatis træningsprogram for ømme skuldre og stiv nakke. Det er helt ideelt, hvis du sidder i din arbejdsdag og føler dig låst og stiv i din krop. Det er helt naturligt, når man sidder og arbejder med noget, at man synker frem over det, man arbejder med. Og det skaber en lidt sammensunket rygsøjle, og hovedet kommer lidt for langt frem. Og det giver en masse spændinger og unødvendig stress i nakken. Så vi skal prøve at få fokus til at få en god kropsholdning, mens vi arbejder. Ret ryggen op, skuldrene godt ned. Og specielt hovedet skal tilbage og hvile på toppen af din rygsøjle, så du ikke får de her ømheder og spændinger. Det tager cirka 5 minutter. Du kan være med og sætte dig på en lille pude, eller du kan bare blive siddende på din kontorstol. Først og fremmest skal du rette dig selv godt op. Mærk længde i rygsøjlen. Skuldrene ned. Nakken bliver langt bagtil. Du trækker vejret roligt ind gennem næsen. En dejlig dyb indånding. Og puster ud, slapper af i brystkassen. Så skal du løfte hovedet en lille smule op. Prøv at strække forsiden af halsen en gang. Træk vejret ind. Skyd underkæben lidt frem. Pust ud, rund ryggen. Krum en lille smule mellem skulderbladene, så du mærker et stræk mellem skulderbladene. Og løft op igen. Løft brystkassen. Træk vejret, kig op. Skyd hagen frem. Pust ud, spænd fra. Stræk mellem skuldrene. Slap helt af i nakken her. Hovedet er tungt. Løft op. Træk vejret ind. Fold kroppen ud. Og virkelig åbn forsiden af kroppen. Pust ud, rund ryggen. Spænd fra. Sidste gang. Løft op. Træk vejret. Og rund ryggen. Giv slip. Så kommer du op og sidde. Retter ryggen igen. Hovedet synker ned til din højre side. Venstre skulder bliver nede på plads. Du kigger en lille smule skråt frem. Trækker vejret. Holder den. Og kommer over til siden. Og kigger lidt skråt opad. Få fat på de skrå forreste nakke og halsmuskler. Og lige til siden. Og op. Læn hovedet til den anden side. Stræk lige ned. Modsat skulder bliver nede. Kig skråt frem. Og lige til siden. Kig lidt skråt opad. Åbn brystet. Lige til siden. Og op. Nu løfter du din venstre arm op. Tænker længde igennem din venstre side. Prøv at få fat på skulderbladene bagpå her. Løft op i albuen. Og læn dig lidt over til højre side. Zoom maven lidt ind. Brug mavemusklerne til at stabilisere kroppen. Kig lidt opad, åbn brystet. Og til sidst stræk din venstre arm lidt længere over til siden. Og kom op. Modsat side. Løfter. Tag fat bagpå. Prøv at nå din skulderblad. Og løft op. Læn dig lidt over mod venstre. Zoom maven ind, så du har noget stabilitet. Åbner albuen lidt tilbage og op. Løfter brystet. Synker over til siden. Strækker armen for langt. Og kom tilbage til midten. Sidste øvelse. Her tager du armene ud til siden. Skuldrene arbejder nedad. Igen zoom maven lidt ind. Sørg for at hovedet ikke glider frem til den forkerte position. Men at hovedet kommer op på toppen. Hvor hovedet slet ikke vejer noget. En arm drejer ned, og du kigger over armen. Tilbage til udgangspunktet. Og skift til modsat retning. Det her det giver en masse varme og blodcirkulation omkring din skulder og nakke. Man kigger altid til den arm, der peger nedad. Kig over skulderen. Man har det med at bygge spændinger op i hverdagen. Og ende med måske at få sådan en lille tandepukkel. Og den her øvelse vil arbejde fuldstændig væk fra alt, hvad der hedder tandepukkel. Så hvis du laver 80 af dem hver dag, så får du en smuk kropsholdning. Få gang i de her arme. Energi. 2 mere. Stræk armene ud til siden og op. Sænk armene ned. Skuldrene bliver afspændte. Armene slapper af frem. Nakken er lang. Tusind mange tak. Det her skulle meget gerne give dig lidt ekstra energi til din arbejdsdag. Hvis du kunne tænke dig at vide mere om Yolatis, så tjek mikimiki.dk.